Jeg har 4 katte og 4 hamster. Min hamster hedder Nemo, Mickey. Nej. Min hamster hedder Nemo, Mini. Fire hamster, og så har jeg 4 katte. Min kat... Det ville tage alt for lang tid at fortælle om dem, så I får bare navnene. Og så har jeg... Ja, 4 hamster. Hej, jeg skulle lave den her Ask Me, fordi at... ja, vi har ramt. Yndlingshesterace. Den er også svær, fordi at alle hesteracer, de har hver deres kvalifikationer. Det er så dårligt, det her. Jeg skulle lave den her Ask Me, fordi at vi har ramt 400 like. Der er ikke kommet så mange spørgsmål. Eller der er ikke så mange... Der er ikke så mange personer, der har... I får ikke info andet end deres navn, fordi så vil den her Ask Me blive alt for lang. Men jeg har 4 hamster. Jeg er virkelig god til det. Har du nogen søskende? Ja, jeg har en søster og 2 storebrødre. Har du nogen søskende? Ja, jeg har en storsøster og 2 store... Vi er unge, og vi voksne mennesker. Vi har noget som børn og blandt andet heste. Det var forkert sagt. Jeg burde skrive det manuskript.